I Aarhus Kommune har vi valgt at gå med i konferencen Relationel Velfærd, fordi vi er rigtig optaget af, hvordan vi udvikler velfærdssamfundet. Vi har et oplæg, der hedder Kommune Forfra, givet nogle billeder på, hvordan vi kan gå fra at være en organisation, der laver standardiserede serviceydelser til borgerne, til at skabe rum og muligheder for, at den måde, vi lever vores liv på som borgere, kan skabe nye fællesskaber, hvor vi bruger både det, vi er som personer, de relationer, vi har, og de fagprofessionelle kompetencer, vi har. Det er spændende at få lov at dele det med andre, og vi synes også, at vi kunne lære noget af at snakke om det her med rigtig mange andre, der engagerer sig i det samme. Derfor skal du også være med.